alle sammen, det er porcelænskrisen her. Jeg har tænkt mig at lave en let's play i ny verden, der skal hedde porcelæn. Det skal være overlevelse. Ja. Det her Minecraft her, det er altså dansk. Så. Med tools og sådan noget, så står der stenhakke, stensværd, stenøkse og sådan noget der. Men det er jo fuldstændig ligegyldigt. Det er porcelæn, der tæller. Det her det er min første episode på YouTube nogensinde, faktisk det er min første afsnit. Så I må lige bære over med, hvis den ikke bliver helt perfekt. For det tror jeg ikke, den gør. Okay, det er faktisk rimelig fedt sted der. Jeg er ret sikker på, at der er startlæg, så den skal lige vende sig til verden. Det kan vi lige se. Ja. Så kommer det ødelægger den der blok af sig selv om lidt. Det er fordi den skal lige vende sig til alt det her. Se, der fik jeg. Ja. Man kan mine dernede, der er allerede sten, jeg tror jeg går. Det derovre, det er ikke bare en lille vej derovre, så shit, det lagger lige nu. Det var det helt vildt. Så jeg tror jeg går lidt rundt. Så det ikke lige lægger for meget. Det er senere det. Ej, come on. Okay, I må undskylde, at det lægger så meget. Det er ikke... det ved jeg ikke, hvorfor det gør. Jeg fik den sapling. Det er da meget godt. Godt så. Det her sted ser faktisk fedt nede ved vandet. Perfekt hus lige der. Ret sikker på. Se om vi lige kan komme derned. Ja, nu lægger det ikke godt. Ja, nu lægger det ikke. Tillykke. Undskyld, jeg har lidt med halsen lige nu. Men det er jo ikke det store. Ikke noget, der kan stoppe porcelænskrisen. Nej, det er nemlig ikke. Bare roligt. Jeg skal lige være sikker på, at der er monstre med. Ha, lol, der var ikke monstre med. Okay. Musik og lyde. Jeg prøver lige lidt op. Vi tager lige det lidt på what? Okay. Okay. Rigtig grimmert. Bedrift klaret. Åben. Det er jo super. Godt så. Hvis vi laver et lille hus her, så skal det have træ her lige. Altså vi kan bare lige lave sådan en mini-hytte, og så kan vi gå ned og mine lidt. Så vi får nogle sten og kul og sådan noget der. Godt så. Så gør jeg sådan der, sådan der, sådan der, sådan der.
Så kan vi gøre sådan, at hvis vi laver, skal se, kan man ikke gøre det? Det tror jeg godt, man kan. Forstå nu? Nej, der er ikke ekstra. Lol, glad. No. Altså det her, det er jo ikke det, vi ender med. Det her, det er bare lige for at komme i gang. Så hvis der kommer monstre, så er vi sådan næsten beskyttet. Det er lige det vigtigste til at starte med. Så skal jeg døren med. Ja, sådan der. Arbejdsbord. Crafting table. Hvad er det her? Nogle sticks. Så jeg er ikke lige verdens hurtigste til at crafte, det må jeg lige finde jer i et øjeblik. Så. Op noget løb. Så, går nok. Gå. Ja, den virker jo, som den skal. 3. Jeg prøver lige at gå op her. Hvis jeg nu kunne finde nogle får, så jeg kunne lave en seng, så jeg kunne sove i aften. Jeg kan finde mange hunde, jeg kan ikke finde andre dyr, det skulle da mærkeligt. Altså en kæmpe skov det her. Job. Det er fedt. Hey, brænder det? What? Blæksprut. Er der andre dyr? Det må jeg ikke finde tilbage om lidt herovre. Ellers må jeg bare lave en ny base. Ej, det kan jeg ikke godt finde tilbage. Jeg er ret sikker på. Jeg snyder bare. Nej, det gør jeg ikke. Sådan er ikke. Sådan en porcelænskrig. Den bare aldrig snyder. Det kan også være fedt at bygge noget her. Det gør jeg senere. Nå. Jeg vil nok hellere lige komme lidt tilbage igen. I stedet for bare løbe rundt og kigge efter får. Det er sgu da kedeligt for mig. Det er en mine. En fed mine. Det er bare den 16 mine af verdens længste. Det er lige noget for mig. Hvordan kommer man op her? Nå, sådan. Hvad er det? Det går nok det her. Det prøver vi. Jeg tror da det går. Eller hvad? Nej. Nu ser det der hop der. Ned til. Se. Der kunne jeg næsten her. Nej, endnu højere. Ja! Okay, det her. Det er min. Og mit hus er det. Okay, og vi kan bare ikke starte det. Hvor startede den? Er det ikke deroppe? Hvor tror jeg? Æble. Det er faktisk fedt nok at have det æble. Jeg tror måske lige, at jeg lige skruer lige bare lidt ned. Så det ikke stiger så højt, at man spiser eller falder. Så man godt kan høre det, men ikke for højt. Sådan en passende grænse mellem alt. Det skal der bare. Det er bare lige det, der skal til. Hvad er det? Nej.
Det gør jeg fandme ikke. Det fandme lugter helvede til. Nej. Og hvad? Det er sgu da et overdrevet fedt map det her. Der er sne, og der er sten, og der er stål. Ja, der er sgu da altid sten med i et map. Så siger jeg, det er fedt map. Der er sten med. Nå, fedt. Der er også sten med i mit map. Så har vi begge to helt fedt map. Overdrevet. Altså, jeg vil bare gerne kunne finde en for. Ved I hvad? Det dropper jeg lige nu. Det skal vi gøre senere. Gøre næste afsnit. Nu skal jeg bare lige lave lidt på min base, så skal jeg ned og mine lidt op for, hvor solen henne. Den er der, og så bliver det snart nat. Det er jo super. Kommer der monster og smadrer mig, så jeg bliver rigtig glad nu. Det er bare perfekt, altså. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan ikke engang høre gulene med 3. Men jeg er vild til Minecraft. Slår mig også hele tiden. Hvad er gang i, mand? Nå, mine er derovre. Jeg skal bare lige have nogle sten. Jeg skal have 19 sten, tror jeg nok. 19. Helt. Så. Kul. Det er fedt at finde kul allerede. Så skal vi også lave fakler. Ja, masser af kul. Masser af kul. Ja, det er fedt det her. Rigtig meget kul her. Så får man også XP af det. Til at kunne enchante forskellige tools og armor. Man kan få. Ja. Det er jo sådan Minecraft fungerer. Det fortsætter bare det kul her. Det stopper jo aldrig. Det stopper aldrig. Kul her. Det skal være utroligt. Det er da lige godt utroligt det her. Hvor jeg mangler en sten. 13, 14, 15, 16, 17, 22, 18 og 19. Så kan det også klare mig lidt mere. Så skal jeg nemlig lave mig et sværd. Og jeg skal have lavet mig sådan noget der, sådan noget hejs. Det er jo lige sådan, man gør. Sådan. Ind over. Shit, det bliver bare helt mørkt lige nu. Der er en pin. Jeg kan lave et par fakler. Det er altid noget godt. Det fungerer, det gør det. Jeg sætter dem bare op sådan her lige nu, fordi nu skal jeg bare have lidt lys, så jeg kan beskytte mig selv mod monstrene. Det er utroligt hurtigt, at nogen kan gå. Ja, nu er det bare survival. Måske godt lave mig lidt flere fakler. Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg har lidt ekstra, hvis det nu er. Jeg skal faktisk også have noget kul i det, bare lige, så jeg kan, finde noget jern. Og sådan iron. Ja, men nu sker der ikke så meget, så tror jeg stopper det her afsnit her. Jeg håber I synes godt om. Like min video, skriv kommentarer.
hvis man skal gøre bedre. Så tak fordi I så med. Vi ses.